Ja, velkommen til den her video nummer 3, som handler om brugerfladen. Ikke så meget om at komme i gang med at tegne endnu. Og det er, fordi man lige skal vende sig til, hvordan brugerfladen er. Nu har jeg haft åbnet en del af de her views herovre, at vi har altså floorplaner. Vi har sceningplan, den kommer vi ikke til at arbejde ret meget med. 3D-billeder, der er forskellige former for belysning og farver på herover. Og de har også forskellige funktioner, blandt andet en bærende væg. Det kommer vi heller ikke til lige at kigge på, i hvert fald ikke lige til at starte med. Typisk ved denne her 3D, der er sådan nogle tuber omkring. Det kan man klikke på her, så man er nede i et standard 3D-billede, men det er også det billede, vi får frem, når vi klikker herover. Ligegyldigt hvor vi står hen og klikker på denne her, så ryger vi tilbage til 3D. Det var også sådan, at når vi var i et billede, så ville det blive fed markeret, så man kan se, hvor vi er henne her. Og hver gang vi klikker her, så danner sig et nyt billede herover. Og det kan jo være både godt og skidt, men nogle gange så kan vi få åbnet rigtig mange billeder. Alt efter hvor meget vi får klikket herover, så vil de begynde at hobe sig op, og vi kan næsten ikke finde rundt i dem, og så kan man se, der ligger yderligere noget herover. Det jeg anbefaler, det er, at man får ryddet godt og grundigt op en gang imellem, og det gør man ved lige at klikke på alle de her inaktive views, og det view, man står i, det er sådan set det, der vil være synligt her også. Jeg nævnte noget i den første video om, at man kunne komme til at lukke sin browser ned, det vil sige, at man kommer til at klikke på krydset her, eller herover på krydset, og så kan man lukke det op igen, det gør man, åbne dem igen, det gør man ved at gå op under View, og ind under User Interface, og så klikker man på det, der hedder Project Browser, så åbner den bibehold, og også den placering, den havde tidligere, siden at der man lukkede ned, og så er der Properties her. Vi har snakket en del om Project Browseren, men ikke så meget om Properties. Hvis jeg klikker på et eller andet, markerer musen, så kan I se, den markerer det hele. Og så står der Model Group, og der står Skal slettes. Det er mig, der har kaldt gruppen Skal slettes. Hvis vi går herover, så kan vi også se, at der er noget, der hedder grupper hernede. Og det vil sige, at vi kan samle objekter, og der er lavet en, der skal slettes, fordi normalt vil man starte op med at slette det her. Det vil jeg ikke gøre endnu, fordi det er stadigvæk, at jeg bruger det til ligesom rent visuelt at fortælle lidt om brugerfladen. Men der er nogle grupper, og man kan oprette grupper i Revit, det vil sige samlinger af objekter. Det kunne være, at jeg laver en gruppe af et vinduesparti, som består måske af en dør og et vindue, der er sat sammen, og så kan man lave en gruppe af det, hvis det er det, man vil. Legends har vi ikke snakket så meget om, og jeg vil kun sige, at det er her, man ofte lægger noget tekst og noget information, og der ligger faktisk allerede noget information til jer inde i denne her template. Style, Molius Line Style, og det er linjer, der bruges til forskellige former. Der er noget ventilation, der er fjernvarme. Her der kan I se afløb, tag, der er drænvand, der er tag, der er afløb, spildevand, der er køling osv. Nogle af dem, I kommer til at bruge, det er typisk nogle af dem inden for installationer. Det kan være brugsvand koldt, det kan være brugsvand varmt, det kan være ventilationsafkast, ventilation fra luft, ventilation ind til luft, så afløb, dræn og afløb, regn og afløb, spildevand. Det er nogle af dem, I kommer til at stifte bekendtskab med. Så er der nogle væggetyper, som ikke er lagt ind her. Dem kommer vi heller ikke til. Så Legends, der kan man altså lægge tekster, signaturforklaringer og alt sådan noget, der skal på tegninger. Det kan man lægge herinde, men man kan også lægge generelle oplysninger, som jeg har gjort det her. Så er der schedules. Schedules er skemaer. Og der er lavet nogle på forvejen, i forvejen, og der er blandt andet nogle skemaer til beregnelse af bebyggelsesprocent. Det kan være lidt svært at se her. Det vi kommer til at arbejde med, det er bruttoetage og bebyggelsesprocent enfamiliehus. Der er nogle regler, det er lagt ind i det skema her. Der er også for rækkehus, det på andet semester. Det er en lille smule anderledes, den måde det bliver beregnet på, så derfor er det lagt ind i to her. Den der, det er en lidt anden måde at tilgå bebyggelsesprocenten på. Her, den tror jeg, jeg sletter. I kommer nok til at bruge den der og den der. Så er der nettoarealer for rum. Og inde i Revit har man også en anden måde at markere rum på, som er nettoarealer, så indvendige arealer, og det er spaces. Så er der bygningsdele, og det er typisk døre, vægge, og der kan være forskellige vægge. Det kan være alle vægge, når man kigger på. Hvis jeg klikker på den, så har vi alle de vægge, der er lavet herinde. Og der vil man kunne se, der er fire vægge her. Fundamenter, og der kan jeg se, der er ikke lagt nogen ind.
lidt mere med, men man kan jo undre sig over, hvorfor ser man ikke mit fundament, når det er lagt ind her. Og det er simpelthen fordi, at der ikke er lavet en schedule, og det burde der måske nok være her. Så hvis jeg går op og laver en new schedule, det kan jeg jo prøve, gå ned og finde den, der hedder structural. I kan eventuelt søge herop, STRUC. Structural, så kan I se, så dukker der nogen op, og så kan I se, at her der står Structural Foundation, den kan I klikke på og sige OK. Det man så gør, det er, at man har en masse parametre, som det hedder, herinde, som man kan hente ind, og typisk så bruger man det, der hedder Family and Type. Lægger den ind. Længden kan man måske også, hvis man har brug for fundamentslængden, så vil den være fin at have med ind over. Så kan jeg sige OK. Og så kan I se, så står der her, der står der spørgsmålstegn. Og det er fordi, jeg ikke har lagt denne her under Schedule Type. Hvis jeg klikker her, så vælger jeg bygningsdel. Sådan, så ryger den ned under bygningsdel. Så ligger den hernede, man kan skrive noget nyt, og så vil den opstå herover. Så Structural Foundation, den ligger nu her, og der vil man kunne se, at der er fire herinde. Der er bredden og højden. Så bredden er 500, og højden er 1050, og det er noget med frostfri dybde, og også at man har noget sokkelhøjde på ca. 1500. Så hvis man kender frostfri dybde til 900, så plus 1500, så giver det 1050. Så det er en minimumshøjde, kan man sige. Længden, den er i millimeter. Den vil jeg måske gerne have i meter. Jamen det kan man også. Herover der har I det, der hedder formatting. Den kan man klikke på. I øvrigt er det sådan ligegyldigt, hvilken en af dem her klikker på. Så den dialogboks, der vil de her fanblade være det samme som de faner, I ser hernede. Så ved at klikke på formatting, så ryger jeg automatisk ind under formatting her. Jeg kan flytte mig over til fields, så vil det svare til at klikke på den der osv. Nu er det formatting, jeg har med at gøre. Jeg vil gerne formatere længden, så den ikke er i millimeter. Og det gør jeg ved at gå ind under længden, og så sige Field Format. Og så står der, kommer der en ny ind, den fjerner jeg den der, og så siger jeg, at jeg vil gerne have den i meter. Så enheden skal være i meter, men jeg vil godt have den med 1 decimal. Og så vil jeg gerne have, den viser enheden meter. Fordi normalt, når der ikke er enhed på, så ved vi, at det er millimeter. Derfor sætter jeg enheden på, når det ikke er millimeter. Så siger jeg OK til det. Og så siger jeg OK. Og så kan I se, nu er længden i meter. Hvis vi nu skulle lægge af hele den længde sammen, det kunne måske være meget godt, så vi ikke skal til at regne ud i hovedet, så kan vi også det. Det foregår også lidt hernede under formatting, så kan jeg gå ned under formatting igen, klik her, og så står der her, jeg skal lige huske at klikke på længde, står der no calculation, der går I ind og siger calculate totals. Så vil jeg gerne have den ind, og så kan man tro, at det er godt nok. Der skete bare ikke noget, og det er måske ikke helt forståeligt, men hvis man kender programmet, så ved man, at det ikke er nok at klikke på Calculate Totals. Man skal også ind under Sorting and Grouping, og så skal man herind og sige, at den skal også vise Grand Totals her. OK. Så nu har jeg, at der er fire styk, den tæller styk, og så har jeg også en samlet længde af mit fundament på ca. 50 meter. Det var et lille sidespring. Det var lige, hvordan man kunne tilgå lidt med schedules her. Det var ikke meningen, at jeg vil vise dem, men nu kan I jo prøve det af. Og så i den kommende template, der vil jeg nok sørge for, at Structural Foundation også ligger under bygningsdelen, som det er vist her. Der er jeg forskellige andre herinde, og en af dem, der måske er nok vigtigst af de her schedules, det er den, der hedder Lister, og det er specielt tegningslisten her. Tegningslisten, kan man sige, der ligger en del tegninger, der også er nummereret. Og så kan man sige, at de er jo ikke lagt, der ligger ikke tegninger. Hvis jeg går ned under tegninger, så er alle de under sheets, så ligger der ikke alle de her. Der ligger godt nok en, der hedder A3, K06, N01. Her, situationsplat. Så det kan være, at vi kan prøve at se A3, K06. Den ligger her, situationsplan. Den ligger der. Hvorfor de hedder det her, det kommer vi ind på senere også. Det er netop Molius dokumenthåndtering, som nu er blevet døbt om til informationshåndtering, men i gamle dage hed dokumenthåndtering. Og de nummereringer kommer vi nok til at følge en del.
Fordelen ved, at jeg har lavet dem på forhånd, det er, at nu kan I oprette ud fra den her schema. Det vil sige, når man skal til at lave et nyt sheet, så kan man nøjes med at klikke herop, og så kan man vælge, hvad det er for en størrelse, og så kan man vælge hernede, hvad det er, der skal lægges på. Og det gør det en lille smule nemmere i hvert fald lige til at starte med. Så har I også en idé om, hvor mange tegninger, der sådan set skal være til sådan et projekt. Og det er kun nogle af dem her, der vil komme flere tegninger end det her. Men et godt udsnit af tegninger er her. Det var om tegningslisten her. Så kommer I ned til sheets, til dem, der er hernede. Og der er lagt noget på en tegningsliste sheet her. Nu kan man se, nu går man ind her. Så vil man kunne se, at der står noget sheet name osv. Der er ikke noget skala, fordi der er ikke lagt. Der er godt nok oprettet nogle sheets, men der er ikke lagt nogle billeder på. Så derved giver det ikke så meget mening at kigge på den. Men den ligger der. Den er gjort klar. Og den ligger på en A3-ark, så man kan se, hvor meget det fylder. Så er der lavet en plan, det er en situationsplan, men der er ikke nogen matrikel, der er ikke noget terræn ind, så typisk vil man se matrikelens og skelgrænserne sammen med terrænet, men det kommer I også til at lære senere. Så der ligger ikke så meget under sheets, men vi kommer til at kigge på det der. Nu er der jo ret meget åbent her, skal vi ikke lukke det ned? Det kan man gøre ved at ligegyldigt hvor man står henne her, så kan man højreklik og så sige collapse all. Vi har kigget på views, vi har kigget lidt på legends, informationer, vi har kigget på skemaer, schedules, vi har kigget lidt på sheets, det er det endelige resultat, når noget skal printes ud her. Så er der families. Families, det er nogle af de objekter, vi sætter ind, det er vinduer, døre, vægge osv. Nogle af dem er de families, her kalder man loadable families, det vil sige, at man kan hente ud fra nettet af og hente direkte ind, det er en færdig fil, som man kan direkte hente, og så er nogen af objekterne, vi tegner herinde, er det, der hedder systemfamilier. Systemfamilier, de skal ligge i templaten. Det er ikke nogen, man sådan lige kan ligge som en fil. Det vil sige, jeg kan ikke have et tag liggende som en fil og bare hive den ind. Jeg kan ikke have en væg liggende som en fil og bare hive den ind. Så det er noget, man bygger op ind i templaten. Og hvis vi kigger på nogle af det, der hedder systemfamilier, så vil man kunne se, der er basic wall, curtain wall og stack wall. Stack wall kommer I ikke til at bruge. Det vil jeg ikke anbefale. Det kan være der kan være nogle fordele i det meget hurtigt at sætte forskellige bygningsdele sammen oven på hinanden, men det er nogle ulemper senere hen, så det vil jeg ikke anbefale at projektere ud fra det. Basic wall er standardvægge. Det kan være udvendig vægge, det hedder exterior. Det kan være fundamentsvægge, det hedder foundation, og så her der har vi interior, det er indvendig vægge, og så har vi nogle retaining wall, det er typisk sådan nogle bærende vægge, der er, har en speciel funktion. Det er nogle af de ting, vi har her. Curtain wall bruger man typisk i glasfacader. Jeg vil ikke anbefale at bruge det umiddelbart til jeres projekt her til at starte med. Hvis man har flere vinduer, der er specielle, jamen så kan man lave dem som curtain walls, men hvis man har mange ens vinduer, så vil jeg anbefale, at man bygger det op som et reelt family windows, og så bygger det op herinde. Her der kan man gå ind og sige højreklik, sige collapse selected, så er det kun den, man kigger på, men collapse selected, expand selected og collapse selected. Men udvider jeg denne her, jeg kan også gå ind højreklik, og så siger expand selected, så udvider den alle vinduerne, og så kan vi se, hvor mange vinduer, der faktisk ligger forskellige typer vinduer herinde. Mange af dem er brugt i projektet. De ligger her, der er nogle døre og nogle vinduer, og mange af de vinduer er med solbank, det vil I normalt ikke finde på nettet, men de er lagt ind her med solbank. Man kan skifte den, for jeg har lavet to slags, en med rulleskiftet som denne her, og den kan man skifte over her, og så kan man vælge den lige nedenunder, og så bliver det så med skifer. Så det vil være, den vil se sådan der ud. Der er andre typer af det herinde.
Nu bliver de her typisk slettet, når det er til sig. Når man starter med sit projekt, og ligesom skal til i gang, det skal vi også til, det kan jeg ikke blive ved med at snakke om, brugerfladen, selvom det er ret væsentligt. Hvis jeg skal slette hele gruppen, så trykker jeg delete, og så vil I se her, hvis jeg går op fra oven, siger lige højreklik, collapse all, og så går jeg ind under mit view, og så ind under floorplan, og ind under stue, og så kan I se, så er der ikke ret meget tilbage. Hvis man skal fortryde, at man har gjort noget, for eksempel man fortryde, at man har slettet noget, så kan man gå herop, og så kan man se, der kan jeg gå tilbage, alt efter hvad det er, hvor langt tilbage jeg vil, så går den alle de her step tilbage. Læg mærke til, at det var delete selection, så det er sådan set bare en enkelt gang, jeg skal tilbage. Så det jeg kan gøre, det er, hvis det bare en enkelt gang, kan jeg klikke her, og jeg kan også gå frem og tilbage her, så nu kan jeg gå frem og tilbage. Ja. Men når vi starter ud, så vil vi typisk starte ud ved at slette denne her, og så vil vi se, at der er nogle modullinjer her, og så vil vi finde ud af, hvor stort det er byggeriet, og så vil vi måske kopiere de her modullinjer med en vis afstand. Det kommer jeg ind på i forhold til, hvordan vi bygger. Og hvis vi ikke har brug for kælder, jamen så vil vi også gå ind og fjerne de levels, vi ikke har brug for. Så hvis vi ikke har brug for kælder, så klikker vi på kælder, og læg mærke til, at alt det med kælder herovre, de forsvinder, når jeg klikker på den der og siger OK. Så ryger alle kælder væk, og hvis jeg ikke har brug for første sal, så kan jeg også klikke på den, så ryger første sal også væk. Så har jeg kun stueplan tilbage, og en referenceplan, som man nogle gange kan bruge. Det er ikke sikkert, man behøver at bruge det. Det er ikke en decideret level, eller det vi kalder storage, eller etage, det er det ikke, men det er et plan, man kan bruge til at referere til, ja, hvad man nu, hvad der giver mening. Det kan være for eksempel loftplan, hvis man skal bruge en loftplan til for eksempel lysarmaturer eller ventilationsarmaturer, så kan man bruge denne her reference. Det er en loftplan, er jo ikke en etage, så derfor kan man godt lægge den ind, men ofte vil jeg sige, jamen så har vi de her storage, og det er dem, vi arbejder med, og herinde vil I se, der står building story, der er et flueben i det, så det gør der ikke i denne her, der er ikke noget flueben i building story, så det er en referenceplan, men det er stadigvæk level, og det er et referencelevel, hvor man kan tilknytte forskellige bygningsdele til.